Kom igen, Anders. Sæt! Skynd dig rundt, skynd dig! Hvad er Niklas? Det er godt, Niklas. Ja! Det er godt. Hele vejen, hele vejen. Nej, vi har en chance, mand. Hæft, hvad han tørrede. Ej, får der straffe der? Får vi at se. Ej, vi kan tage den på instant replay. Vi kan tænke på replay herovre, den viser der straffe. Det var godt tørret dernede på baglinjen. Er du der, Rico? Tag en hurtig udskiftning, så jeg kan komme ind og score det hovedspil. Det er faktisk. Ja. Hvordan der var ude at cykle? Nej, ikke så langt. 15-20 km ind til min. Der var ikke vist. Hvad var det? Jeg ved, Paul. Og var ikke dit motion her? Kvarter. Hold nu mand derinde for helvede! Der er ikke kommet op i øjendræninger! Ja, det kan jeg roligt ikke sikkert. Jo, vi kan bare lige zoome op og forstørre det. Aha. Der er tre mand derinde. Det er farligt der. Nej, nej. Godt, jeg ikke har scoret det her. Lille ryk, lille ryk! Nej! Det er nok det, der er problemet. Godt lavet, godt løb, Niklas. Vi er langt, ja. Løbende.
Så der er ikke bare lige gået et træk i det, der spørger faktisk. Han er jo ikke angriber. Hvor er det lange, ja? Han skal bare starte med, det er lige meget vores vej. Undskyld. Han er 10 meter på den rigtige side.